Jeg har jo ikke valgt at blive maler bare for at få en medalje. Jeg har jo valgt at blive maler for at lave noget, jeg rigtig godt kan lide at lave. Men det er da fedt at få anerkendelse for sit arbejde, at man faktisk ved, at man er en dygtig maler, man er dygtig til det, man gør. Medaljen er jo lige meget. Det er jo det der med, hvad man laver til dagligt. Vi skal male loft og vægge og udbedre nogle skader på et loft, hvor der har været noget gammelt fugearbejde. Vi skal prøve at kratte ud og så spejle op og fuge igen. Og så skal vi male loftet to gange og væggene to gange. Vi er to om opgaven her, og vi skulle helst gerne være færdige i morgen til fyraften. Det er fedt at være maler, at det er at kunne lave noget gammelt til nyt, eller lave noget knap så pænt og træt og kedeligt til noget frisk og nyt. Da jeg gik i skole, så vidste jeg ikke helt, hvad jeg ville være. Men min far var jo tømrer, og jeg har tre brødre, der også er håndværkere. Så det var måske meget naturligt for mig at falde lidt den vej. Min mor, hun syntes jo ikke, man bare kunne være maler, som hun ville sige det. Hun syntes jo, jeg skulle være et eller andet at læse, så jeg tog i gymnasiet. Jeg synes måske ikke, gymnasiet var det fedeste. Der var mange lektier, og det var meget det at sidde stille. Jeg tænkte, at jeg gerne ville ud og lave noget. At jeg gerne ville bruge min krop til noget, end bare sidde. Og jeg var sådan, jeg ville gerne starte, altså have en læreplads, før jeg startede på grundforløb og teknisk skole. Så jeg vidste ligesom, at jeg havde noget. Så jeg søgte og søgte og søgte. Så var jeg jo heldig, at jeg kendte en, der arbejdede ved Rune Christensen, som så spurgte, om han ikke manglede en malerlærling. Og det ville han så gerne prøve. Så der startede jeg op i februar for 9 år siden. Så tog jeg jo grundforløbet. Så er man jo inde på skole igen 3 måneder og ud og arbejde igen, indtil der er gået 3,5 år, til man er færdig uddannet og går til svendeprøve. I dag der er vi Rune som chef, og så er vi mig og Martina og Helene, som er kvindelige maler, og så har vi en, der hedder Tage, som er en ældre maler her. Så vi er jo faktisk overtal af piger i Rune Christensens malerfirma. Det er fedt at have nogle kvindelige kollegaer også, at det ikke måske kun er drenge herom. Det kommer jo ikke kun an på muskler inden for håndværkerfaget. Der er mange, der godt vil have kvindelige malere, da de er lidt mere omhyggelige og forstår bedre at lave finesser. Når der skal sættes tapet op, og der skal laves de skarpe kanter og lakeres træværk, så bliver vi tit sendt ud for at lave det. Jeg fik jo så bronzemedalje den dag, jeg blev udlært på skolen. Året efter, jeg var blevet uddannet op på teknisk skole, blev indkaldt til medaljeceremoni, tror jeg, de kalder det, hvor de finder Østjyllands bedste håndværker. Det var en speciel dag. Altså, jeg går ikke så meget op i det der kongehus der, så for mig er det ikke helt vildt, at det var prins Joachim, der kommer hang den på. Jeg vil næsten hellere have haft en Thomas Helmi eller en eller anden, der kommer og gjorde det. Min far er jo uddannet tømrer og arbejdet med det i mange år, og så har jeg 2 storebrødre, der den største er elektriker, og den mellemste er gulvmand, og min lillebror, han er også gulvmand. Og de har faktisk alle sammen også fået medalje, faktisk sådan lige. At min far har 4 unger, der også har fået medalje. Så han er en stolt far. Når man er færdig med 9. klasse, skal man gå på, hvad man selv synes, og måske ikke lytte til, hvad andre synes. Folk de skal gå med deres mavefornemmelse og komme ud og prøve det af. Altså, jeg er sikker på, at alle firmaer er villige til at tage en ind i prøve, bare et par uger måske, for at se, hvad det er. Så kan man jo altid starte der. Så når jeg tager hjem fra arbejde, så har jeg en god følelse i maven. Jeg føler, at jeg har præsteret noget. At jeg har gjort noget godt for nogle andre. At jeg har shinet deres hjem op til noget nyt og lækkert. Ja, vi har jo så lavet i dag en udbedring på nogle lofter, hvor vi har skrabt en gammel fuge ud og lidt spartet lidt. Og i morgen skal vi fuge og spejle over igen.